personligt, det er godt for sin egen menneskelig stolthed, ikke? At det er gået godt. Og også selvfølgelig, at man får en vis synlighed på arbejdspladsen, at du kan noget der. Hvis man tænker på fagområdet, det kan også være utrolig godt for fagområdet, at man har holdt et større internationale konference, fordi så kommer vigtige mennesker forhåbentlig fra hele verden, og så du synliggør, at her på Syddansk Universitet, så sker der noget inden for det fagområde. Så på den måde, det, en konference kan være en meget god markedsføringsværktøj.